Så er vi klar til det første træk. Martin S. Jørgensen og fort til det 25. Smølfen. Traktor træk, det er ikke afgjort på tid, men på distance, så det kan I godt tage lidt lang tid, før de store traktorer får stedet med. Og lad os se her med Ford Park 2. Så firkantet det der Klassens Pull-Off her, hvor vi kan se smykken af den gang. Klassens Pull-Off. Thank you.